1, 2, 3, 4, 5, 6 vinduer. Der er restaurant, hvor vi spiser. Ovenover de mørke vinduer, derinde er der en karuselbar, hvor der er noget underholdning, og inde i det område er der også spillehal, hvor du kan bruge en hulens masse penge, hvis det er det, du har lyst til. Går vi længere op, deroppe er restauranten, hvor vi spiser. De mørke vinduer, det er lidt svært at se. Jeg prøver lige. De mørke vinduer, der er restauranten, hvor vi spiser. Hvis vi går lidt længere hen, så er de ganske vist stadigvæk mørke. Men der, hvor de begynder at gå ud, der har vi faktisk et soldæk, hvor man kan sidde inde under et halvtag. Ja, så det begrænser, hvor meget sol man får. Og ovenover igen. Ovenover der er der et åbent soldæk. Så er der derhen, hvor det poser ud. Anden gang, deroppe er der et spabad. Så det der går på langs runder, ikke? Og så kan man sidde der og nyde udsigten ud over. Fantastisk. Hvis nu vi går lidt tilbage igen, så det der stativ, der er deroppe, det er noget, der hedder Himalaya, et klatrestativ. Man kan sådan lige skimte det deroppe, der er den vandrutsjebane og akvapark. Ja. Ellers er der ikke så meget andet at sige herfra. Så er der også kahytterne lige bag ved båden. Den der er nummer 2. Hvad der er svarende til, hvor vinduet, eller den døren er, der i midten. Lige på den anden side, der er vores kahytte lige ude på den dør. Man kan ikke se kahytten, fordi den ligger på dæk 8. Og den ligger faktisk lige ud til. Så det ovenover, der har vi 9. Dæk 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dækkene fra 8, som er dernede. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Det er kahytdæk. Og så kommer så 15, 16, 17 er der ikke noget, der hedder herhen bagved. Men hen foran er der noget, der hedder 17. Og så ellers så går den op til 18. 19. etage. Så her var lige lidt af skibet udefra og lidt fortælling indenfra.